Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. And eller flæskesteg? Kalkun på grillen og flæskesteg i ovnen. Dypper du dine chips i sovsen? Ja, kæmpe ja. Hvordan kommer du i julestemning? Det gør jeg ved at pynte juletræet her i eftermiddag. Hvad er den bedste julegave, du har fået? Det var en fluefiskestang. Hvad er den værste julegave, du har fået? Det var en CD-holder. Hvad er din yndlings julekalender? Det er Pyrus. Hvad er din yndlings julefilm? Tror du på julemanden 1 og 2? Hvad er din yndlings julesang? Last Christmas. Hvad er dit største ønske i år? Der er mange. Jeg håber på fred i verden. Hvem vil være den bedste julemand i truppen? Simon Poulsen. Jeg er så rummelig. Kære sønderjyske fans, I ønsker en glædelig jul og et godt nytår.